Hjalmar Bjarnason, hvad er din oplevelse af den her kamp i FCK? Jeg synes, vi kommer godt ud. For startet med noget pres, og de kommer slet ikke med fra start op. Men så får de en gave, som er straf, og det ændrer jo hele kampen. Og efter det er det sådan en lige kamp, det er meget frem og tilbage. Vi får ikke sat vores spil, og det synes jeg heller ikke, de gør. Så ja, jeg synes, det er en kamp, som burde have endt 0-0, men de får en gave, som er lidt det andet. Er vi tilfredse alligevel? Vi slutter som nummer 3 efter TV-pengene. Nej, det synes jeg ikke er. Jeg føler på ingen måde, at de kan score på os, hvis ikke de får den her straf. Så det er pisse irriterende. Jeg tror, det er kun FCK i parken, som kan få det her straf.